Hej med og velkommen her til Clausholm Slot nord for Aarhus. Lige nu der er vi i gang med at planlægge en kæmpe udstilling her, fordi nogle af jer har måske vidst, at jeg har haft kongerækkeudstillingen på Koldinghus. Den kom så senere til Kronborg og blev et enormt succes med 275.000 besøgende. Jeg ved ikke, om vi får det samme her på Clausholm, men vi skal bestræbe os på at lave så smuk en udstilling, så jyderne de også kan få glæde af at lære om kongerækken, om vi som regel her er Frederik 5. eller Anne-Sophie Reventlow, som jo var hjemmehørende her, blev stjålet ud af vinduet og hele den detalje. Velmødt her på Clausholm.